Hallo og velkommen. Vi skal lave endnu en challenge. Det er hashtag 2. Og det er med Jon her. Yes, det er ham der. Nu skal vi have lavet en dumhedstest igen. Og det er så med sådan nogle her Fisherman's Friend. Med sådan noget, hvad hedder det? Mint. Og Fisherman's Friend igen. Med hvad hedder det? Det hedder sådan noget lakrids eller salmiak. Så har vi noget chilipulver. Ja. Og så har vi noget sport og skulle noget med. Ja. Så lad os begynde. Ja, vi tager først mentol og så chili. Ja, sådan helt. Og så de der God klump. mint. Ja. Okay. 3, 2, 1, nu. Jeg er godt nok bløde. Nu er det godt. Du er lækker. Det er nærmest sådan noget tyggegummi. Ikke trække vejret igennem næsen. Okay. Er det bare det? Ja. Og der har vi chili. Okay. Så har vi de mænd. Og de hårde. Shit. Ej, hvor er det ulækkert det her. Okay. Nej. 1, 2, 3. Mine tænder. Er du snart færdig? Er du klar? 1, 2. Det sviger. De bare sidder omkring. Og så, jeg ved ikke, om det er flere dumhedstest. Det gør vi helt sikkert, men altså, jeg ved ikke, om det bliver i aften. Jeg har ondt med det lille det her. Ja, Nå, vi ses. Hej.